Oh shit. Oh shit. Oh, han har magnum. Fuck. Og han bliver stoppet af din snære. De fighter der, tror jeg. Oh. En 1 mod 2. Nice. Oh. Løb mod dine ting, Stavlis. Han står og holder sit våben lige nu, hvis du... Nå, han er en sten. Åh, oh, han kaster en pind. Haha! Og der er en bag dig. Eller han kommer nu. Haha, vi læste, du binder den sgu. Så sådan en tid. Det er bare sten. Og det er hvad, han løber hen imod den der, min snares. Ja, det gør han. Ja, det gør han sgu. Hvordan det er på det? Vi læste, du vand! What the fuck? Hvor mange dræbte du lige, det var lige 8! Holy fuck, man. Nej, det kunne jeg ikke.